bare den ene bil, ikke Nadia? Nu kommer Malte og Niels. Okay. Og Holger og Torbjørn. Hej. Sikke fart. Og nu kommer Holger. Ej, hvor går... Ej, han var sådan. Nej. Ej, Torbjørn. Nej, kunne du ikke se, han lignede? Ej, Torbjørn. Det var flot, Torbjørn. Kommer Signe to the rescue. Typisk. Nu hjælper Signe. Og her er Malte. Kan vi se dem? Nu er han helt våd og kold. Og fyldt med sne. Hvor er det synd, Holger. Det kunne han ikke. Nej, han vil have bare det videre. Hej, Malte. Ej, det var lidt... Hej, skatte. Er du ude at kælke med far? Malte? Hej. Ja, rød læse. Vil du blive helt kold og våd, skat? Så skal I op igen? Ja. Okay. Op med jer. Vi skal op, hvor vi kan komme med. Eller altså helt kold.